Fanden pys med Michael Lyng, jeg ved også godt. Han er en mand med en satans masse idéer. En af dem, der kan sagtens være pålæg. Rullepøls. Hvordan fanden laver man det? Håndstyrer, spids og blyant. Nu giver vi en gastøsedreng. Du skal bruge en 527 gram lækker, fersk hundegris på at røg med af dine to. Sådan lige til at gå til. Det er sådan, det snader her rigtig godt. Åren, det kan godt smage af tis. Du tvinger den åben med din kniv. Lige så plads til klør 5. Så. Om så. Åbn dig. Så. Ligesom en handsk. 2. Snit dine grøntsager. Du må godt være lidt hård her. Der er ingen, der sladrer. Prøv lige at se mine tænder. Ligesom Madonna. Skaller, de må godt komme med. 3. Nu skal hun have salt. Og husk lige at smage på hende. Fjams. Jeg er fandme så tør i halsen, jeg kan slikke bogstaver ind på Monster. Ny støj på mig. 4 fingre. Fyld hende og snør hende, som om det var forbudt. Der skal godt med margarine i. Så skal jeg grøntsager i. Så skal den snøre, som blev helt blå i ud. Så snør til. Nogle lande, der spiser de bare sådan her. På Mors, der spiser de sådan her. Kan I se? Så begynder at ligne en pølse. 5. I kogende vand med hende. Ikke i ovnen, for der er ingen, der kan lide. Så blev hun tør. I er med hende. Bare tving hende ned med et dolk. Mere salt. Hun skal have rundt regnet det samme, som den tager en tosser og bændes i drasko. Så lige at kigge til hende. Hun løtter sadel og tobak. Kogevand. Man skal lige smage på. Få noget salt med os. Nu tager hende op. Så skal vi lige have hende smurt godt ind i margarine. Man skal også lige have til at se lidt lækker ud igen. Snæver uden at gøre for meget væsen, altså. I skulle prøve at mærke det her. Der står fingeren rullepøls. Skær en lige så fint. Lige så fint som en albinus forhud. Så. Nu. Så. Nå. Kom til at tænke på, at det må egentlig gerne være lidt rustik. Jeg havde en Rambo-dolk, dengang jeg var spejder. Så er smagstest. Man sammenligner lige med galgeværk, man kan købe ned i køledisk. Det er skræmt. Det kan Mikke fandme gøre bedre. Jeg bliver lige nødt til at smage igen. Så skal vi smage Mikkis. Mikkis vand. Tydeligt. Den skal vi ikke smage igen. Og vinderen kan snilt serveres til en sodavand. Værsgo, jeg har pysse i.